Jamen, jeg hedder Peter Penstrup og er i praktik i Hed Danmark lige nu sådan set. Jeg er ved at læse til en professionsbachelor i jordbrug med speciale i planteavl. Det er egentlig derfor, jeg er her. Jeg valgte Hed Danmark, fordi at jeg vil godt ud og bruge den teoretiske viden, jeg har, til noget praktisk og sætte den i spil. Og så var det Hed Danmark, de recirkulerer en masse næringsstoffer. Rigtig godt eksempel lige her, der ligger noget biogødning. Og det er jo egentlig for at lære om, hvordan gør Hed Danmark i forhold til at bringe et affaldsprodukt ud på markedet, så det bliver anvendt bedst muligt. Jeg forventer at få lov til at indgå med min teoretiske viden og min faglighed til at kunne være med til at løse nogle problemstillinger omkring at snakke med kunder og samarbejdspartnere omkring, hvordan får vi anvendt biogødningen bedst muligt som eksempel. Jamen, i dag der er vi sådan set ude og kigge, hvor biogødningen ligger på marken, og hvor den også potentielt den skal spredes ud senere, og måske skal ud og se på, hvor det bliver spredt ud, og hvordan det bliver spredt ud. Jamen altså, jeg har egentlig tænkt, ved at være i praktik i Hed Danmark, at jeg vil skal mestre eller lære at bruge min faglighed, når jeg skal snakke med en landmand og vejlede ham i at anvende et produkt, som han måske ikke havde regnet med, at han skulle bruge som gødning. Ja. Og kunne indgå i en faglig samtale og diskussion omkring produkter med kollegaer og løse nogle problemstillinger, som de kommer hen ad vejen.